Som om det ikke er krævende nok at skrive en roman, så har 2 forfattere nu givet hinanden endnu en udfordring i dokumentarprojektet 60 uger til udgivelse. Målet er, at vi om 60 uger står med de færdige bøger i hænderne og kan udgive dem på Bogforum i oktober 2020. Jeg har lovet at lave en dokumentar og se det til ende. Jeg har så svært ved ikke at holde det, jeg lover. Og jeg kan mærke, bare det, jeg sidder og laver den her video, kan jeg mærke, at jeg har svært ved at trække vejret sådan helt ned. Jeg har svært ved at trække vejret sådan helt ned i bund. Jeg bliver nødt til at holde en pause fra den her bog. Jeg bliver nødt til at holde en pause generelt, tror jeg. Jeg bliver 40 år i dag. Jeg er blevet vækket af min familie med flag. Og det har været rigtig hyggeligt. Vi har spist morgenmad sammen. Og jeg har fået en masse gode gaver. Og en masse søde hilsner allerede. Og det er rigtig dejligt. Jeg har blandt andet fået den her rigtig fine tegning af min søn. Med en drage og en ged med ild i. Fordi det er måske sådan lidt, man føler sig, når man er blevet 40. Det ved jeg ikke. Måske. Det vil det næste årti vise. Og så har jeg fået sådan en rigtig fin fødselsdags Spinosaurus med en lille fødselsdagshat. Og 40, det er mit nye level, som jeg glæder mig meget til. En gave for, som hun har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager. Når man er 40 år gammel, så får man en kæmpestor brødrester i fødselsdagsgave. Det glæder jeg mig til. Riste alt brød i verden. Oh my god, kender I det, at man bliver 40 år, og man tænker, ej, jeg har fået nogle vildt fede gaver, og det er rigtig dejligt, og det har allerede været en fantastisk dag, og den kan ikke blive bedre og sådan noget. Og så får man en sms fra sin redaktør om, at ens bog er kommet ind på forlaget. I dag. På ens fødselsdag. Jeg bliver simpelthen nødt til at tage ind og se den bog inde på forlaget i dag. Jeg har egentlig ikke tid til det. Jeg har ikke engang pakket julepynt ned og gjort klar til fødselsdag. Det var egentlig meningen, at jeg skulle gøre det i dag. Men Alban ligger lidt over en times kørsel væk. Og han eksisterer, og han er en rigtig bog. Jeg bliver simpelthen nødt til at se ham i dag. Det vil være den vildeste fødselsdagsgave. Jeg kan simpelthen ikke. Det er så spændende. Jeg er så spændt. Så er vi på vej ind til toget. Vi har sendt bilen i Høje Taastrup, fordi det er nærmest umuligt at parkere ind i København. Så nu skal vi med toget det sidste stykke ind til forlaget. Det er spændende. Jeg tror, jeg har sagt det ord rigtig mange gange i dag allerede. Men det er spændende. Hvis jeg sådan ligesom hvis jeg skal opsummere, altså jeg kan huske, altså det hele flyder også lidt sammen nu, ikke? Men jeg kan huske, at jeg i 21, ligesom i slutningen af 60 uger perioden, simpelthen måtte sige, jeg ved ikke, hvad der sker med den her proces, og lige nu er det for hårdt, og der sker nogle andre ting i mit liv, der gør, at jeg simpelthen ikke kan fokusere på den her bog. Så kan jeg huske, at i 22, altså året efter vores epilog, og ligesom at 60 uger var sluttet, der afleverede jeg 2 gange. Jeg afleverede lige omkring påske, afleverede jeg et færdigt udkast af bogen til min redaktør, og så afleverede jeg igen i efteråret, sådan lige før Bogforum-agtigt. Og begge gange fik jeg sådan en tilbagemelding om, shit, det er spændende, det bliver skide godt det her, men vi er der ikke endnu. Det føles enormt langt væk, at det bliver en færdig bog, som jeg kan stå med i hånden. Fordi selvom jeg har en følelse af, at det kan blive rigtig godt det her. Jeg har virkelig nået nogle fede ting i november og december. Så når jeg kigger på det her efter nytår, så tænker jeg bare,
kæft, der er langt igen, ikke? Så man sidder og arbejdet på det i flere år, og føler bare stadigvæk, at ja. Har du nået noget godt, Boris? Skrevet 15.000 ord. 15.000 nye ord. Det er nok til, at jeg tager glad herfra. Hvor mange procent af bind 2 er 15.000 ord? Cirka 8%. Okay, så er du næsten færdig. Det er nok bare det der punkt nogle gange, hvor man tænker, hvad fanden er det, jeg laver? Hvorfor er jeg så meget væk fra min familie? På grund af nogle personer, som ikke engang findes. Hvorfor sidder jeg og spiser chips til morgenmad, og glemmer at drikke vand, og hvorfor lever jeg det her mega skraldede liv i så lange perioder for en bog? Det var helt vildt frustrerende. Jeg kan huske den der følelse af at være på Bogforum i 22, og folk var sådan, hvordan går det, og har du det godt, og hvordan går det med bogen, og så det der med, hvordan går det med bogen, det der spørgsmål, det jeg havde det bare. Og så hele tiden ligesom skulle stå til ansvar og lave mellemregninger for folk, og ikke kunne forklare det hele, og heller ikke have lyst til at dumpe en hel masse i hovedet på folk, der bare spurgte, hvordan det gik for at være høflig. Men det er fandme også hårdt at være i en proces fra 2019 til nu skriver vi januar 2025, og være i en proces i så lang tid, som bare bliver ved med hele tiden ligesom at køre fast i mudderet. Det føles nok for mig som længere tid siden, at 60 uger sluttede, end de 3,5 år, som der i virkeligheden er gået. Hvis jeg sådan skal se tilbage på Tavse Verdener, den er jo færdig nu, og den findes i sin helhed nu, og det er jo faktisk ikke mere end et par måneder siden, at den 4. bog udkom. Så har der både været nogle virkelig fede oplevelser i forbindelse med at skrive og udgive serien. Og der selvfølgelig også været sådan nogle, det blev ikke helt som man havde forventet, men der har været langt flere succesoplevelser for mig. Jeg er egentlig overrasket over, hvor meget den endte med at ligge op og ned af, hvad jeg havde regnet med, at den ville blive. Altså det endelige produkt matcher egentlig ret godt, som jeg husker den oprindelige vision for, hvad det var, jeg prøvede på at skrive. Den tog ikke sådan de der vilde højresving undervejs, og så fandt jeg ud af, at det faktisk var noget helt andet, jeg ville midtvejs, eller jeg fandt ud af, at der var noget, der ikke kunne lade sig gøre, og så var jeg nødt til at finde på nogle lappeløsninger eller sådan noget. Det var der faktisk ikke særlig meget af. Så det har været, altså skriveprocesmæssigt har det været en kæmpe succes, synes jeg, den her serie. Så er der selvfølgelig også en succesparameter, der hedder det med, hvordan klarede serien sig? Og der er det så vigtigt, når man sætter sine forventninger inden, og når man vurderer bagefter, at man sådan ligesom tænker, okay, hvad var de realistiske succeskriterier? Fordi hvis først man siger, jeg skriver på dansk, og jeg skriver inden for fantasy og sci-fi, og hvis man så en dag også siger, jeg skriver til et 14+ publikum, så har man virkelig lagt nogle begrænsninger på sig selv i forhold til, hvor meget den realistisk kan sælge, hvor mange læsere den realistisk kan få. Hvis man skal skrive dansk sci-fi og fantasy, så gør man sig selv en kæmpe tjeneste ved at skrive til det yngre publikum. Så ud fra det, der vil jeg sige, at der er meget, meget taknemmelig for, hvor mange der har taget Tavse Verdener til sig. Jeg har fået virkelig mange reaktioner i løbet af de sidste næsten 4 år, ikke bare fra anmeldere og bloggere og sådan noget, men også bare fra læsere. Ja, når jeg møder dem, så kan jeg mærke, at der er et helt andet engagement i Tavse Verdener, end der har været i mine tidligere serier. Læserne går meget mere op i de enkelte karakterer og de enkelte plot twists, og reaktionerne er meget mere dybfølte. Og bagsiden af det er selvfølgelig også, at læserne er meget, meget mere tilbøjelige til at konfrontere mig med små plothuller, de måtte have opdaget undervejs og sådan noget. Fordi sådan er det jo, når man læser dybere ned i noget, og man er mere engageret i noget, så er man også mere tilbøjelig til at opdage, når der er nogle ting, hvis der er nogle ting, der ikke hænger sammen. Så der har jeg altså også prøvet at blive konfronteret med det nogle gange, hvor jeg sådan måtte sidde og sige, jeg vender lige tilbage. Jeg ved ikke lige, hvordan det kan lade sig gøre, at karakteren både var der og der på samme tid og sådan noget. Men det er også bare et udtryk for kæmpe engagement. Så jeg vil sige også på den parameter, der hedder læserreaktioner, virkelig fed oplevelse det har været, og også motiverende for at få serien rundet ordentligt af, og vide, at der stod nogen klar til at gribe det næste bind hele tiden. Så sådan helt objektivt, jeg er ikke begyndt at køre i limousine eller gå med minkpels som resultat af min overvældende succes med Tavse Verdener.
Men den har givet mig et ryk opad i forhold til den her trappe, som jeg hele tiden begiver mig opad, og som forhåbentlig leder til, at jeg en dag bare kan leve af det her. Jeg har fået væsentligt flere læsere i løbet af 60 uger og tavse verdener, end jeg havde før. Det handler ikke om, at jeg stiler efter berømmelse en dag overhovedet. Det handler kort sagt om, at jeg virkelig gerne vil kunne leve af det her en dag. Og der er det så bare vigtigt, når man bruger 5 år af sit liv på sådan et projekt her, at man så bagefter kan sige, okay, men så kom jeg så meget længere. Og det er ingen tvivl om, at tavse verdener har gjort det for mig og for min karriere. 2 sekunder. Er det røg, der kommer ud ned i stueetagen? På mange måder virker det ikke som om, der er gået lige så lang tid. Men når jeg så sidder og kigger tilbage på det første afsnit af 60 uger til udgivelse, hvor min lille bitte søn vralter rundt i sin blæ og sådan noget, og han er altså startet i skole nu. Og mine mellembørn er blevet nogle store teenager, der er vokset mig over hovedet og sådan noget. Det synes jeg virkelig sætter det i perspektiv, hvor lang tid der er gået. Og det kan også godt give mig lidt ondt i maven over faktisk at skulle dele den her bog, fordi jeg tænker, at det er jo fuldstændig uhyrligt lang tid. Jeg har fået flere beskeder her i den her periode op til udgivelsen med læsere, der skriver, jeg var lille bitte og 11 år eller 14 år eller et eller andet, da jeg begyndte at læse Spektrum, og nu går jeg på universitetet. Hvor jeg glæder mig til den 5'er. Eller er færdig med min uddannelse og har nu et barn og sådan noget. Altså de der sådan nedslag i andre folks tidslinjer giver virkelig sådan et wow, hvor lang tid kan man egentlig være om at skrive en bog? Jeg tror måske ikke, at Nanna har en helt klar forståelse af, hvor lang tid hun har brugt på den her bog. Jeg tror, hun har siddet på det der kabineværelse i 5 år, og så er verden bare, den har gået sin gang udenfor, og hun har bare siddet i isolation, og derfor tror jeg helt, hun har mistet fornemmelsen af, hvor lang tid hun egentlig har tvunget os til at vente på den næste Spektrum-bog. Så det vil jeg prøve at hjælpe hende til at forstå ved at give nogle eksempler på, hvor lang tid 5 år i virkeligheden er. Tænk over det her. Da Nanna begyndte på Spektrum 5, der kørte Game of Thrones stadigvæk. Da Nanna begyndte på Spektrum 5, der var Storbritannien stadigvæk i EU. Da Nanna begyndte på Spektrum 5, der var vi endnu ikke begyndt at bruge udtryk som okay boomer, eller kendt til tech-begreber som ChatGPT. Og Meghan Markles og prins Harrys barn, som nu ser sådan her ud, så dengang Nanna begyndte på Spektrum 5, sådan her ud. Okay, det var måske et lidt random eksempel. Lad mig skildre det på den her måde i stedet for. Hvad hedder den bog, du er ved at skrive? De vandrende sko. De vandrende sko? Hvad handler den om? Den handler om nogle vandrende sko, som er levende, og de går på opdagelse, og vi har set dem rigtigt. Næste morgen, der pegede de sig i en retning. Næste morgen pegede de sig i en anden retning. Og derfor så har jeg lavet en bog om. Det lyder godt nok spændende. Hey Rebecca, hvad laver du? Jeg er i gang med at skrive den sidste bog. Ja, hvad handler den om? Om en pige, hvis mors kollega er fundet død uden for et hus. Hun havde ringet, og hun var blevet ført ind i et mørkt hus af en mand, der havde maske og sådan noget tøj på, så man ikke kunne kende ham. Og så havde hun ringet til politiet, hun var blevet låst inde i et kammer, så hun ringede til politiet imens, fordi hun havde ikke fået taget sin telefon fra sig. Så satte dem ind i situationen, og da de så endelig var kommet frem, så havde de fundet hende halshugget udenfor. Det lyder meget spændende. Jeg vil glæde mig til at følge de seneste skriveprojekter og se,
Hvad helvede, du sidder slet ikke og skriver. Du sidder bare og spiller skydespil. Jeg synes, det har været en hård slutspurt. Siger jeg uden at være sådan whiner-agtig about it, det er bare en helt nøgtern konstatering, det har været pissehårdt. Der var den her specifikke trykdato i midten af november, som vi skulle nå, fordi ellers så kunne vi ikke holde udgivelsesdatoen i slutningen af januar. Og jeg har hele tiden, altså siden sommerferien, har jeg haft det sådan, vi skal nå den trykdato. Jeg rykker ikke den bog igen. Og i sommerferien var der ikke en bog, der overhovedet var værd at udgive. Men så tog jeg også en beslutning om, prøv at høre, så må det være pissehårdt. Så må jeg være en lortemor og en lorte alt muligt andet. Så må jeg bare være hende, der sidder og arbejder i de her måneder. Jeg har holdt mig vågen fra lørdag morgen, inden jeg tog på Bogforum, og til mandag aften klokken sent. Mit hår det er så fedtet, at det kan få sit eget bind i Spektrum-serien, og jeg er så træt. Men nu har jeg under 100 sider tilbage, som jeg mangler at redigere og sende til min redaktør. Der er lys for enden af tunnelen. Det har været flere måneder, hvor der var få timer i døgnet, og hvor jeg ikke sov særlig meget, og hvor jeg glemte at spise, fordi jeg bare sad og arbejdede og sådan noget. På mange måder arbejder jeg faktisk bedst, når jeg er så hyperfokuseret. Men det har også været med helt vildt dårlig samvittighed over alt det, jeg ikke var i den periode. Hvordan overlever en forfatter at skulle holde sig vågen i 3 døgn for at nå den sidste redigeringsdeadline? Med kopnudler, håber jeg. Og masser af snacks. Og med dem her. Jeg håber, jeg har nok. Oh my god, det er bare præcis det her, jeg har brug for lige nu. At jeg skal tjekke ud om 15 minutter, og jeg har ikke pakket min computer sammen, og den vil ikke gemme den sidste version af mit dokument. Det har været sådan en meget intens følelse af utilstrækkelighed, sideløbende med en meget intens følelse af, det giver mening det her. Nu falder den her bog på plads. Nu gør den det, som den skulle have gjort i flere år. Det, der var hårdest for mig i den periode, og som satte det allermest i perspektiv, det var, at Malene Sølvsten døde i den periode. Altså hun døde lige før, nogle uger før jeg skulle aflevere til tryk. Så jeg vil have pakket sammen. Jeg er desværre ikke helt færdig med det sidste redigering. Jeg er stadig omkring 80 sider af lyridderne. Jeg har lige siddet og redigeret et kapitel, hvor ordet bisættelse indgår. Og jeg har taget det sorte tøj på, fordi jeg skal sætte til bisættelse i dag. Det føles en lille smule ligegyldigt at sidde og redigere en bog lige nu. Men må ikke det giver mening igen på den anden side. Det satte virkelig nogle ting i perspektiv. Fordi det var en påmindelse om, du kan ikke bare sige, vi ses på den anden side. Du kan ikke altid sige, jeg skal bare lige det her, eller jeg skal bare lige, og så ses vi, eller så kan vi snakkes ved, eller så kan vi alt muligt. Det var virkelig et wake-up call, og der var jeg virkelig sådan eksistentielt i tvivl om, er det det rigtige, du gør lige nu? Er det de rigtige prioriteringer, du har i dit liv? Hvor vigtig er den her bog for dig? Og den er rigtig vigtig. Og det er virkelig meget hjerteblod, og det er mange arbejdstimer, og hvis det ligesom havde været mindre hjerteblod, havde man nemmere kunne slippe den, og så sige, ja, okay, den udkom ikke, eller den blev halvdårlig, eller whatever, et eller andet. Men fordi jeg godt vil gøre det ordentligt, og fordi jeg godt vil give læserne en ordentlig bog, som de har ventet så skide lang tid på, så krævede det noget investering af tid. Og det at miste et meget nært menneske, som oven i købet har været en del af den her proces, helt lavpraktisk, det var virkelig bare sådan en påmindelse om, jamen, ting og mennesker, og du har ikke uendelig tid. Du er nødt til at prioritere, og nogle gange prioriterer du forkert. Og nogle gange kan man godt prioritere forkert, samtidig med at man prioriterer rigtigt. Det var svært, synes jeg. Så blev han sendt til tryk. Jeg har lige fået mail fra min redaktør, Nana, om at nu er der trykket på den store knap. Nu kan jeg officielt ikke ændre noget som helst mere på lyridderne. Det er både virkelig, virkelig
en stor lettelse, men det er også en lille smule angstprovokerende, at nu er Alban og hans historie 100% ude af mine hænder. Og prøv lige at se, hvad Nana har skrevet til mig. Fandme godt gået, skriver min redaktør. Det er blevet den vildeste bog, og jeg tror, at dine fans vil elske den. Jeg håber, hun har ret. Jeg føler, at det er ikke blevet den bog, som jeg troede, det skulle blive. Men måske gør det ikke noget. Måske er det faktisk blevet en virkelig god bog alligevel. Det er min mavefornemmelse lige nu. Jeg har simpelthen ikke kigget ned i kassen endnu. Men vi står på min redaktør Nannas kontor inde på Gyldendal. Og den er lige her. Og jeg har ikke set den endnu. Jeg har ikke fået nogen billeder af den endnu. Jeg ved bare, at den ligger nede i den kasse der. Og det er meget, meget spændende. Så nu ser vi. Jeg kan næsten ikke. Det er virkelig spændende. Oh my god. Det er en rigtig bog. Jamen, den er tyk. Det er bare sådan en kæmpe basse. Jeg troede faktisk ikke, den var blevet så stor. Altså, jeg troede, den var blevet... Shit, mand. Jeg hedder Nanna Klitgaard, og jeg er redaktør i BAU-afdelingen. Jeg har været redaktør på Spektrum 5 i Ridderne. Hvis man skal sige, hvad mit fingeraftryk har været på en proces som arbejdet her med Lyridderne, så vil jeg sige, at det er noget med at forsøge at bevare et overblik, fordi når man arbejder med et manuskript som Lyridderne, så har man en forfatter, der hedder Nana Foss, der har ret godt styr på sit univers. Så jeg skal holde styr på, at vi har en bog, som holder en vis kadence, altså som ikke går død på en eller anden måde, kan man sige. Altså, man kan jo også komme til at blive så forelsket i nogle scener eller nogle karakterer, som er svære at give slip på. Og der skal jeg måske være den hårde og sige, den her behøver du faktisk ikke. Og så kan man have en snak omkring det, fordi det kan man have forskellige meninger om. Jeg har haft det her billede som min skrivebordsbaggrund og min telefonbaggrund i flere år. Og nu er det bare en rigtig bog, ikke? Nu er det virkelighed. Kæft, hvor er det vildt, mand. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det i lyset, men der er simpelthen kommet forhøjet lagt tryk på med punktskriften. Ej, hvor er det bare blevet flot. Jeg synes faktisk, hold nu kæft. Ja. Det lykkedes fandme. Jeg hedder Signe og er marketingprojektleder i Gyldendal. Og jeg hedder Stine, og jeg arbejder også på Gyldendal. Jeg sidder nede i salgsafdelingen og også primært tilknyttet børne- og unge-redaktionen, så jeg er også så heldig at arbejde med Spektrum-serien sammen med Signe. Vi har nogle formøder, hvor vi mødes i teamet og planlægger lanceringen i fællesskab, sådan at marketing og salg og presse, content osv. spiller sammen. Det er super afgørende. Og så er det jo at kigge på den konkrete udgivelse og sige, sådan, hvilken målgruppe skal vi ramme. Så man kan sige noget konkret i forhold til lanceringen af Spektrum nu her, er jo, at vi blandt andet har arrangeret samarbejde med nogle forskellige bogbloggere, sammen med Nana også selvfølgelig, altså som har arbejdet med Spektrum, kommer til at arbejde med Spektrum igennem Readerlong. Der er blevet lavet forskelligt fedt merchandise og lavet forskellige aftaler med, altså bogen er jo også at finde ude i alle boghandlerne rundt omkring i Danmark, og det er jo også fordi, at vi har lagt et arbejde i at præsentere bogen for dem, og få dem til også at købe bogen ind i virkeligheden. Ikke have bogen på hylderne, så den står derude, når alle læserne skal ud og finde den. Jeg tog lige de andre op her, så kan man lige have dem sådan. Nej, prøv at se her i forhold til. Shit, mand. Alban, din tykke basse. Altså hvis man skal sige, at der er noget, der sådan måske har været særligt ved denne her proces, det er jo selvfølgelig størrelsen på bogen. Jeg tror ikke, at jeg har redigeret en dansk roman før, der har været så langt. Det ved jeg faktisk, jeg ikke har.
Men hvis jeg skal sige noget i forhold til indhold, så er der en scene, som jeg ikke vil røbe for meget om her, men som har været svær, og som jeg ved, at flere har læst. Altså ikke kun mig, men også andre af Nannas læsere. Og vi har haft forskellige meninger om den. Uden at røbe for meget, kan jeg sige, at den foregår i en kantine. Så når I kommer dertil, så vil I vide, tror jeg, hvad det er for en scene. Jeg synes, at scenen er landet et rigtig godt sted. Det kan være super svært at pege på nogle gange. Hvad er det, der skal laves om? Hvor er det kammer over? Hvor er det bliver for meget? Eller skal den virkelig være en lille smule for meget? Altså, så man kan være forskellige, og nogle trækker i forskellige retninger, men jeg synes, den er blevet rigtig god, den scene. Som en del af lanceringen i forhold til marketing og kampagne, der har vi lavet et TikTok-samarbejde med en influencer, som er super engageret i fantasy og elsker Spektrum. Og på TikTok kan man jo virkelig ramme målgruppen og være meget sådan præcis i sin målretning også. Altså i forhold til merchandise, der har vi blandt andet lavet en mulepose, hvor vi har brugt noget af Nannas originale design fra Spektrum, hvor vi så har brugt selve sådan logoet her, og det er meget vigtigt med blindeskriften. Og vi får den med også i forhold til logoet her med 5-tallet også. Og så har jeg lavet en kop. Vi har brugt logoet her, og så Nannas signatur i sådan en regnbuefarve på den ene side af koppen, og den anden side af koppen, altså Nannas Spektrum design. Man kan sige, at det er jo på en måde også lidt et privilegie at overtage en backliste, som der har så stærk en fanskare på forhånd. Altså Nanna har jo nogle ekstremt engagerede læsere, som virkelig er tro mod det her univers og følger det. Altså, og så handler det jo bare om at få fortalt til alle, hvor fed den er. Altså, og at de selvfølgelig skal have den stående, fordi at der kommer til at være stor efterspørgsel på den. Det er også bare sådan en meget fysisk påmindelse om, at det ikke bare, vi har ikke bare siddet og spist croissanter og set Netflix på den anden skærm, mens vi lavede det her projekt, vel? Det har ikke bare siddet, det var ikke for sjov, at det tog tid. Altså. Det lykkedes fandme. Hvor er det vildt. Nanna, vi står foran, hvor din reception skal finde sted om meget kort tid. Hvad skal der til for, at den bliver vellykket for dig? Jeg tror, at det, der skal til for mig, det er, at der kommer en masse glade mennesker, og at de hygger sig, og jeg glæder mig helt vildt meget til at faktisk have en dag, hvor jeg kan fejre, at den her bog den er udkommet, og den er færdig. Og jeg er rigtig glad for, at folk har lyst til at komme og være med til det. Altså, jeg ved, der er nogen, der har købt et togbillet fra Jylland og sådan noget. Og jeg glæder mig simpelthen bare så meget til at sidde og nørde med en masse dejlige mennesker. Kan du løfte sløret lidt for, hvad der kommer til at ske til den dag? Jeg har en god ven, der hedder Boris, som har lovet at lave en Spektrum-quiz, som jeg glæder mig meget til. Den har jeg jo ikke overhovedet fået noget indsigt i. Og så kommer der til at være nogle talks eller nogle sceneoptrædener med mine blinde testlæsere, har sagt ja til, at de kommer og er med og fortælle lidt om, hvordan har det været at være testlæser på den her bog. Så kommer jeg til at snakke med min redaktør Nanna, og også med nogle af de andre, der har været med, blandt andet Boris og Sara Engel har sagt ja til at være med til at fortælle om, hvordan det er at være med til at give input. Så det er også sådan lidt et forsøg på at give folk en behind the scenes på, hvor mange menneskers arbejde og input og tanker går egentlig ind i at lave sådan en bog her. Det er jo ikke kun mig overhovedet. Scenen mellem skærmene, og så tror jeg, vi fjerner bordene, og så ligesom stiller stolerækker op i stedet for, ikke? Så det bare bliver sådan rækker. Jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være nervøs nu. Indtil videre har det bare været sådan fuld blæs på med alt muligt, og jeg har ligesom kunne skubbe det lidt foran mig, at nu er den her bogen, og lige om lidt så kan folk læse den, men jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være rigtig nervøs nu. Fordi så begynder man også at tænke, altså hvad kommer de egentlig til at synes om den? Altså kommer det til at være ventetiden værd? Kommer det til at være alle de her sider værd, som den her bog er endt med at fylde? Ikke? Hvem er den til, Nanna? Den her, den er til Dinas bogunivers på Instagram. Det er en af bloggeranmelderne, der får et personligt signeret eksemplar. Hvad håber du, Dina vil synes om bogen? Jeg håber, at Dina hun synes, at det har været rigtig mange års ventetid værd. Og så håber jeg, at Dina hun tænker, når hun tager den op af kassen og tænker, oh my god, den er tykkere end de andre. I forhold til det der med, hvad fremtiden byder på for mig,
Så det er faktisk ikke noget, jeg sådan lige kan give et helt klart svar på. Det her er jo første gang i 5 år, hvor jeg ikke nødvendigvis ved, hvad jeg skal sætte mig ned og skrive på, hvis jeg har lidt tid til overs til at skrive. Det er jo det, der er med de her forbandede lange serier, som jeg har kastet mig ud i at skrive og har gjort nogle gange før. Det er, at man dedikerer virkelig lang tid af sin forfatterkarriere til det. Men den gode ting ved det er, at man i rigtig lang tid ad gangen har et klart mål, og man ikke hele tiden skal spørge sig selv, hvad nu? Hvad brænder jeg for? Hvad har jeg lyst til? Hvad skal det næste være? Men det er jo så den situation, jeg er i nu, hvor Tavse Verdener er slut, og jeg skal finde ud af, hvem er jeg sådan rent forfattermæssigt nu? For jeg er jo også blevet 5 år ældre, end jeg var, da jeg startede på Tavse Verdener. Hvis jeg skal tale fra hjertet, så føler jeg, at Tavse Verdener repræsenterede sådan det perfekte projekt for mig. Genremæssigt lå det inden for, hvad jeg virkelig brænder for personligt, og så havde det bare den der blanding af humor og spænding og mystik og sådan noget, som jeg egentlig ser som mit kernebrand. Så hvis det bare var det, jeg skulle vælge ud fra, så tror jeg faktisk, at vi går i gang med den nye, store, episke, danske fantasy science fiction serie, for det er der, mit hjerte måske ligger. Men samtidig så kan jeg jo heller ikke sådan løbe fra, at der også er nogle andre overvejelser, jeg skal tage med, fordi det var det, jeg snakkede om tidligere, at i det øjeblik, at du beslutter dig for, at det du dedikerer 5 år af dit liv til, det er en dansk fantasy sci-fi serie, så har du også lagt et helt naturligt låg på, hvor mange mennesker du når ud til. Og jeg er ikke helt nået frem til endnu, hvad der er vigtigst for mig i mit næste projekt. Om jeg skal prøve noget lidt mere mainstream. Jeg kommer ikke til at skrive en barsk skandinavisk krimi, bare fordi at det er sådan en evig trend, der aldrig vil dø ud. Men der ligger måske en historie derude og venter på at blive skrevet, som jeg føler er noget for mig, og som faktisk også kunne åbne nogle døre til nogle nye læsere. Det er i hvert fald kernen af det, jeg går og tumler lidt med lige nu, og jeg kan ikke se mig selv bevæge mig over i noget helt andet, som mine nuværende læsere slet ikke kan genkende og slet ikke er interesseret i. Men igen, der er måske gyldne mellemveje. Who knows? Jeg kan godt lide, at jeg sådan, nu skal jeg også prøve at holde lidt fri, og nu har jeg afleveret bogen, og nu er der ikke så meget stress på med ting og sådan noget, og så sidder jeg alligevel sådan søndag morgen i mørket, uden at tænde lys, og arbejder, fordi jeg har lovet mit agentur at kigge på at lave nogle synopser for alle spektrumbøgerne indtil nu, fordi der sker noget lidt spændende til februar. Spektrum er simpelthen blevet udvalgt til det, der hedder Books at Berlinale 2025. Det er 10 internationale bøger, som bliver udvalgt til en bogafdeling af Berlin Filmfestivalen. 10 bøger fra hele verden, der har great screen potential, og som skal præsenteres for en masse filmfolk i Berlin til februar. Det er meget fedt, at Spektrum bliver sådan udvalgt som sådan en, der er også 3 kvindelige genrebøger. Mange af de andre får sådan en fuld præsentation, og så kommer Spektrum med sådan en genrebøger skrevet af kvinder. Men det er jo selvfølgelig ikke sikkert, at det bliver til noget, men jeg synes, det er en ret vild liste at være på. Det glæder jeg mig altså lidt til at se. Derudover så har jeg så også, det er ikke noget nyt, det er noget, jeg har været i gang med nogle år sideløbende med Tavse Verdener, men jeg har også sådan on the side startet en karriere som game writer, det vil sige en person, der skriver manuskripter til den meget interessante computerspilsverden, som jeg også selv er vokset lidt op indenfor. Så jeg sidder lige nu og er manuskriptforfatter på et ret stort faktisk dansk computerspil, der er under udvikling. Det er noget så unikt som et stop-motion skabt computerspil. Der har jeg altså fået æren af at skrive manuskript til, hvilket både betyder at finde på plottet til spillet, men også skrive den dialog, som stemmeskuespillerne inden så længe skal til at indtale. Og det er ret interessant, for der er altså nogle ret kendte navne, der er næsten helt sikkert er inde over at skulle sidde eller stå i et lydstudie og indtale
den dialog, jeg har skrevet. Det bliver meget spændende. Der er altså også nogle navne i spil, som I kender. Så det er ret spændende at se, hvad det bliver til. Både om spillet får succes, men også bare det der med at få lov til at sidde med så betydningsfuld en rolle. Og det er lige det, jeg har brug for nu, for at have noget lidt anderledes at lave indtil appetitten på den der det næste store romanprojekt, eller det næste store serieprojekt melder sig. Altså, jeg har jo tænkt meget over, hvad sker der så efter den her reception? Skal vi så køre i samme høje tempo? Der skal jo være et vist momentum, når man skriver en serie, især når man skriver en ungdomsserie. Så man kan jo ikke bare sige, at så gik der 5 år igen, før der kom en bog på Spektrum-serien. Og det er jo også noget, jeg skal snakke med Gyldendal om. Hvad gør vi egentlig? Altså, hvad skal der ske med den her serie fremadrettet? Fordi jeg har nogle planer, og måske har de nogle ønsker, eller nogle forslag, eller et eller andet til, hvordan vi gør det bedst muligt. Ikke? Men det er helt klart sådan en følelse af, altså der bliver ikke noget med, så holdt jeg lige fri en måned, eller sådan. Altså det er jeg også i øvrigt helt vildt dårligt til, ligesom at sige, nu har du vist fortjent at sove lidt, eller et eller andet sådan. Ja, vi kan sove senere, ikke? Super dårlig strategi, i øvrigt. Ikke noget, jeg vil anbefale til folk, men det er altid nemmere at sige til andre, at de skal tage en slapper, og de passer på sig selv. 60 uger er officielt slut, fordi nu har vi begge to, Boris og jeg, gennemført det mål, vi sætter så i 2019. Vi har begge to udgivet den bog. I hvert fald lige om lidt har vi begge to udgivet den bog, som vi begyndte at skrive på i sommeren 2019. Og nu kommer lyriderne simpelthen til at være i hænderne på jer lige om lidt. Det er jeg meget, meget spændt på. Det er også super angstprovokerende at vide, at lige om lidt, så er den her bog tilgængelig alle steder. Hvis du vil være med til at fejre lyriderne, så afholder Gyldendal faktisk et release-event i København den 1. februar, som du stadig kan nå at tilmelde dig. Hvis du går ind på min Instagram, så er der link i min biotekst, hedder det. Det er gratis at tilmelde sig, men man skal have en billet for at kunne komme med. Jeg vil gerne komme med en rigtig, rigtig vigtig servicemeddelelse, inden I lige pludselig kan stå med den her bog i hænderne og kan bladre i den. Fordi I skal ikke bladre i den. Lad være med, når I får den i hænderne, og begynder at slå op på siderne. Fordi der er nogle ting, som vil være super spoilers. Der er især et specifikt opslag. Jeg siger ikke, hvor det er hen i bogen. I vil vide det, når I læser bogen, og når I kommer til det, og tænker, det var det her opslag, jeg ikke skulle slå op på at blive spoilet af. Når det så er sagt, så vil jeg bare sige rigtig god fornøjelse med at læse Albans historie. Jeg har lært rigtig meget af den her proces. Og jeg tror allermest, jeg har lært, at du kan planlægge rigtig meget. Men historier og forfatterdokumentarer og skriveprocesser og livet generelt slår nogle sving i gang imellem, som du ikke kan planlægge. Og det er okay. Vi ses ud i virkeligheden. Så Boris Hansen, signing off fra 60 uger til udgivelse efter 5 lange, men givende år. Tak til jer, der læste med. Tak til jer, der fulgte med. Og vi ses, tror jeg, til meget mere af den her slags litteratur og den her slags behind the scenes på forfatterlivet og alt det ude i fremtiden. Thank you.